Kjell, vi snakkede om mål og sådan noget. Jeg tænker, at man måske skulle sige enten for til beretningen, eller måske som punkt nummer 12, at vi siger, at vi skal arbejde med strategien for noget. Jeg kunne forestille mig, at vi måske også skulle lave et eller andet med strategi workshop eller et eller andet til dem, der gør det, ligesom til Skærbæk eller et eller andet. Det er meget indkaldt til et eller andet separat. Jeg skal lige bare køre en forum. Jeg har sådan, selvfølgelig godt nævnt det, og jeg har også skrevet det, men jeg var også sådan, altså, hvis folk lige kan på generalforsamlingen, går alt for, jeg ved det ikke. Jeg får en alt meget åben diskussion til en mand, så. Ja, altså, det bliver sådan lidt, Vi kan bare tage en forum. Jeg tror også, man kan trække alt for Nå,